Ja, hej. Mit navn det er Vitus, og jeg laver den her video, som titlen viser, at det handler om Armageddon. Hvor blev den af? Og nu når jeg indtaler det her, så er det november 24, og tiden går jo hurtigt. Det er snart 25. Og det er 50 år efter, at Armageddon helt sikkert skulle være kommet. Det var i hvert fald det, vi fik at vide. Der er nok mange Jehovas vidner, der lever i dag, de var engang født i 75. Men det var jeg jo. Jeg fik endda en søn i 74. Og det var noget mærkeligt noget, synes folk, fordi hvad i verden, Armageddon kommer jo i 75. Det har vi fået at vide. Hvorfor vælger du at få en søn i 74? Kan du ikke bare vente til året efter, til 76? Så kan du få en søn, så er der mere ro på. Så det var en tid, hvor man var helt sikker på, at det kom. For eksempel så havde jeg et rigets tjeneste, som muligvis har det stadigvæk og gemt det, hvor der stod i de her sidste måneder, der er tilbage af denne tingens ordning. Så man var i forventning. Man tog det med i sin bøn, for eksempel, når man afsluttede over i rigssalen, så kunne man sige, Jehova, nu når du griber ind i 75, Jehova, når vi glæder os til, når du griber ind. Ikke? Der var jo også nogle foredragsholdere, nogle meget dygtige foredragsholdere også, ikke? Som havde det med. De sagde for eksempel, det var 2 sekunder i 12. Der var 2 sekunder tilbage af denne gamle tingens ordning, og så var det slut. Men så var der jo nogen, der var lidt ældre. De sagde, er I nu sikre? At jeg troede ikke på det personligt, fordi der står jo, ingen kender dagen og timen. Heller ikke sønnen, kun faren. Ikke? Så jeg tænkte, hvordan var det? Så nu er der gået mange år. Altså. Nu var det så Gud og den tro og kloge tjener. De vidste, nu skulle det komme. Ikke? Og de havde lavet en udregning, og det hele var klart. Man kan jo selv finde det i de gamle bøger. Der var en bog, der var en udregning, og den sluttede i 75. Det skulle der være at tænke på, om det kommer eller det ikke kommer, for livet var slet ikke muligt efter 75. Men så henviste man til 1954, der var der også nogen, der havde været en forventning om, at nu kommer det. Ikke? For det var noget med 40 år efter 1914, og det var Russell også hoppet lidt på, ham der lavede det. Han sagde, at Jesus var usynligt nærværende fra 1874 til 1914, og så skulle Armageddon komme. Der kom den jo heller ikke. Men så siger man, at det kan godt være, at der var en forventning om, at Armageddon skulle komme i 54. Men det var jo bare nogle Jehovas vidner, der var opsat eller i forventning om, at det skulle komme. Det her nu, 75, det er noget helt andet. Nu er det den tro og kloge tjener. Dem, der giver mad i rette tid. Nu er det dem, der siger, at det kommer i 75. Og der er slet ingen muligheder for, at det ikke kommer. Der har jo været mange forudsigelser op igennem tiden, altså mange andre. De mest markante er jo 1914-1975. Nu ved jeg ikke rigtigt, om man lader være at snakke om 75, eller hvad man gør i dag, for jeg er jo ikke med. Men det var et meget markant årstal for os, der oplevede det. Der var en masse forudsigelser lige omkring 1914, en masse lige bagefter. Man prøvede jo, man opfyldte, med Jehovas vidner siger, at man opfyldte den profeti med de 2 vidner, der lå døde på gaden. Der står i Åbenbaringsbogen. Det opfyldte det ved, at de ledende medarbejdere blev løsladt efter 9 måneder i fængsel. Så Gud havde deres bevågenhed. Gud gjorde, så de blev løsladt, og så opfyldte de profetien. Og så skulle de jo have gang i det igen, og der var jo nok mange, der var lidt kede af, at det ikke var kommet i 1914 og var skuffet. Og der gør man jo også det,
at man laver det her stævne i 1922. Det var meget, meget citeret. Ikke at man citerer det mere, for det er jo lidt pinligt, kan man sige. Det var i Cedar Point, Ohio i 1922. Der lavede man et stævne, og der var et foredrag, der var meget, meget markant. Man har sikkert fundet en fantastisk foredragsholder, en, der virkelig kunne få budskabet frem. Det er nok sådan en, der har kunnet lede foredraget. Man kunne høre, der kom noget særligt. Man kunne høre, at folk var kommet op i en forventning, og så kom det. Så siger han, millioner af nulevende mennesker skal aldrig dø. Jamen, folk har da været helt vilde, det er da klart. Nej, har de virkelig den tro og kloge tjener fundet ud af, at der er millioner, der ikke skal dø? Nej, var det fantastisk. Der var jo bare det, at det passede ikke. Det var bare noget, de selv sagde. Hvis man nu tænker på før i tiden, med Guds profeter, altså, hvis det er nogen, der skal give mad i rette tid, så må det jo også være nogen, der kan fortolke teksten, ikke? Og ligesom, så kan man jo tænke på den der med Daniel, det kan I sikkert huske, det der med kongen, der holdt en kæmpe fest. Og så lige pludselig, så kommer der en hånd og skriver på væggen. Det har været vanvittigt uhyggeligt, men det var det, der skete. Og så gør kongen der var jo helt rundt på gulvet. Så han sender bud efter alle mulige, som han kunne forestille sig, som kunne tyde, hvad der stod, for de kunne ikke finde ud af, hvad der stod. Og der var ikke nogen, der meldte sig. Der var heller ikke nogen, der gav et bud på det, for de vidste jo nok, at hvis de sagde noget, der var noget vrøvl, så var der af med hovedet eller et eller andet, ikke? Men så kommer hans hustru, kongens hustru, og siger, hvad med Daniel? Han hjalp jo din fars Nebukadnesar. Kan du ikke bruge ham? Og så sendte de bud efter Daniel. Og så siger kongen, kan du finde ud af, hvad der står der på væggen? Jo, det kan jeg godt. Og det var jo ikke noget særligt godt budskab for kongen, kan man sige. Men hvis nu Daniel havde sagt noget forkert, kongen mødte ham måske, lad os bare sige 6 uger efter eller sådan noget. Så møder han Daniel, så siger han, Daniel, hvad er det for noget? Det var da noget værre vrøvl, du fik sagt. Det passede jo ikke. Og så havde kongen måske sagt heldigvis, hvis man kender beretningen. Men så kunne Daniel måske sige, at der er en anden profet, der siger, at lyset bliver klarere indtil højlysdag. Sådan er det også med det her. Altså, jeg får ikke det hele beskeden fra Gud, jeg får det efterhånden, ikke? Og så kommer han med nogle nye udtalelser, og kongen mødte ham måske igen og igen, og så kom Daniel med nogle nye ting, ikke? Kan man så forestille sig, at hvis Daniel og kongen levede så længe, at de mødtes 50 år efter, og så siger kongen til Daniel, hvad var det, du sagde dengang, mand? Det var da noget værre vrøvl. Altså, hvordan kan du sige, du er Guds profet? Fordi det, du siger, det passer jo ikke. Det går jo ikke af opfyldelse. Ja, og det ved jeg så ikke, hvad han kunne finde på at sige. I dag, der står jo, hvis man er bibeltroende, så står det i Johannes det 14. kapitel, at Jesus han siger, jeg kan da godt se, at I får et problem, når jeg ikke er her mere. Så jeg vil bede min far om at sende Helligånden, eller han siger talsmanden. Og hvis du læser videre i kapitlet, så kan du se, at talsmanden er Helligånden. Og Helligånden, det er jo den, der skulle hjælpe til at forstå, hvad der stod, fordi Jesus var ikke at forklare det. Så kan man sige, at når man siger det ene efter det andet, der ikke passer, kan man så sige, at man har Helligånden. I alle de 150 år, som Jehovas vidner har eksisteret, der er de lavet om. Lad os sige, at Russell, han levede i dag. Nu her i dag er han kommet ind i
Jehovas vidners organisation og sagde, at jeg tror, det og det er alt med hans målinger i pyramiden, og jeg ved ikke, hvad han fandt på, ikke? Så ville han blive smidt ud. Han ville blive udstødt. Så meget er det lavet om. Så er det, jeg tænker på, at når det er så åbenlyst, at man ikke kan finde ud af det, det kan man jo ikke, fordi man laver om og laver om. Jeg ville da have det sådan, hvis det nu var mig. Jeg har prøvet at være kristen så godt jeg kan, ikke? Hvis jeg nu fandt et eller andet passage i Bibelen, der var, jeg tænkte, hold da op, mand, det er da fantastisk, det der. Altså, jeg begyndte at sige det til venner og bekendte, og måske også udbrede det til nogle flere. Og så fandt jeg ud af, at det ikke var rigtigt. Altså, så fandt jeg da ud af, at så skulle jeg da lære at holde mit mund. Og det ville jeg da gøre. Jeg ville da ikke sige noget mere. Jeg skulle da ikke stå foran, ligesom Guds repræsentant her på jorden, og så sige noget der var forkert. Så det må da også være åbenlyst, ikke kun for de fleste, der tør at kende det. Der må det da være også åbenlyst for dem selv, at de ikke har den hellige ånd til, at de kan give mad i rette tid, hvor de siger, at det ikke er rigtigt. Og så er det, jeg tænker på, hvad er det så? Hvorfor gør de det så? Og så tænker på, og det er sådan lidt hyggeligt, fordi så har jeg tænkt på, er det noget med penge, der gør det, at de bliver ved? Fordi det er jo forkert, det de siger. De laver det om. Og der har jeg fundet regnskabet, Jehovas vidners regnskab. Det har ellers været meget svært i mange år at fordele det. Jeg kunne se eller høre, hvad der skete op i Rigssalen, og så var jeg så ældst, og så kunne jeg høre stævnets regnskab, det sidste stævnets regnskab. Men ellers kunne jeg ikke se noget. Jeg fik ikke noget at vide. Det var ikke sådan, vi blev informeret om, at pengene går der og der og der. Men nu har jeg fundet regnskabet frem fra 2021, det går fra 1. september til 31. august. Og jeg må sige, da jeg så det, vi har jo ikke set før, hvor mange penge det var. Jeg var meget imponeret, det må jeg sige. Det var fantastisk, at godt 14.000 mennesker kan generere så mange penge. Det er utroligt. Og så kiggede jeg sådan lidt på det, altså forkyndelsen 5,2 millioner gav mig til forkyndelse. Det er jo nogen til nogle kredstjenere, jeg ved ikke, hvad man bruger det til helt. Og det er vel også i orden. Det koster da også noget at drive en organisation. Så er der vedligeholdelse af stævnehaller, rigssale 1,6 million, godt og vel. Så er der afdelingskontoret, det er 10.453.000. Ja, jeg ved ikke. Altså man kan sige, at de er sammen med Norge og Sverige. Altså hvis Norge og Sverige også giver knap 10,5 millioner hver, så er det måske lidt rigeligt. Det, jeg ved ikke, men det vil jeg ikke slå mig til dommer overfor. Så er administration, det er godt 1 million. Der, hvor jeg synes, det er meget, meget mærkeligt, det er, at noget, man ikke har noget bevis for, hvor de ryger hen. Det er, der står bidrag til missionsarbejde og nødhjælp. Det er 64.826.000. Det er jo en kæmpe stor procentdel af de 100 millioner. Men bidrag til missionsarbejde og nødhjælp, det kan jo ikke være her i landet. For jeg tænker på nødhjælp. Altså jeg har da siddet og set fjernsyn nogle gange, når der har været nogle kæmpe katastrofer rundt omkring i verden, hvor en hel masse mennesker og firmaer, de gav nogle penge for at hjælpe de her. Det var rigtig nødhjælp, ikke? Så jeg sad faktisk og kiggede efter, om Jehovas vidner ikke gav 10.000 eller 100.000 eller endnu mere, fordi der var masser af penge at tage af. De kunne jo sagtens have givet et kæmpe stort beløb. Men det har jeg altså ikke set. Og så fandt jeg ud af i regnskabet, der er åbenbart kommet en anden bidragsbøsse i Rigssalen, efter jeg holdt op. Det kan godt være, at den har været der i mange år, for det er også mange år siden, jeg har holdt op, ikke? Men det er jo ligesom, at det var en bidragsbøsse, sådan står det i regnskabet, sådan forstår jeg det i hvert fald, at det er nogle penge, man giver direkte til missionsarbejde og nødhjælp, ikke? Og det er på 20.899.000. Og så er der en punkt med MobilePay med 1.650.000.
Og så går der en lille smule fra, til man skal betale noget til staten, eller hvem det er, til en indsamlingsplatform. Men det er meget, meget lidt. Men det bliver til 87.376.000. Og der synes jeg, det er et meget, meget stort beløb, hvis man sender det ud af landet. Tænk at sende 87 millioner mere ud af landet, og det er kun godt 14.000 mennesker, der har været med til at indsamle. Det er helt utroligt, synes jeg. Der skal man da kigge på, at hvis Jehovas vidner har den fordel, at de kan trække penge fra på skatten, ved at de indbetaler til Jehovas vidner, så må dem, der har vedtaget det, der også vide noget om, hvor ryger de her penge hen. Fordi det er et kæmpe beløb. Hvis man nu ser det i en sammenhæng, og vi siger, at det er sådan meget konservativt, at vi ruller ned til 84 millioner, og vi siger, at der er 14.000 Jehovas vidner, så er det 6.000. Det er jo ikke alt, hvad der kommer ind, fordi der er alt betalt her. Det er de penge, der åbenbart ryger et eller andet sted hen, som der ikke er noget regnskab for. Jeg kan i hvert fald ikke se det. Så kan man jo tænke på, der er vist 8,5 millioner Jehovas vidner nu. Hvis vi ruller det ned til 8 millioner gangerne med 6.000, det bliver 480 milliarder om året. Hvor er de henne? Hvad bliver de brugt til? Bliver alle sammen brugt rigtigt? Og det synes jeg, der skal være noget regnskab for, også til den danske stat eller tilsynsmyndighed, eller helst til os alle sammen. Så vi alle sammen kunne se, hvor pengene blev af. Når du nu tænker på de 50 år, der faktisk nu er ved at være gået her efter 75. I de 50 år, hvis man nu ganger 480 med 50, det er jo meget simpelt, ikke? Men det er 24.000 milliarder kroner, der er kommet ind. Hvor er de henne? Det er da helt vildt med penge. Og så kan man jo også tænke på de år inden 75, ja, især måske de sidste 5, måske 10 år eller sådan noget, hvor man lagde rigtig, rigtig meget op til, nu kommer Armageddon. Der er det nok væltet ind. Det har væltet ind med penge til organisationen. Man taler om, folk solgte deres skove og huse og hvad de nu ellers havde, og gav deres penge i banken, og jeg ved ikke hvad, fordi det hele det sluttede jo alligevel. Så det har væltet ind. Hvor er pengene henne? Vi må da have et regnskab for det. Også de der bliver givet i en uendelighed hele tiden, ikke? Og der har jeg tænkt på, hvor bliver pengene af? Og der har jeg tænkt på, hvem startede troen? Hvor startede det hele henne? Jamen det ved alle Jehovas vidner, tror jeg. Det startede med Russell, ikke? Og det er jo sådan, at Russell var jo nok frimurer samtidig med, at han startede en ny religion. Fordi han satte jo frimurertegn på Watchtower. Der var det der frimurtegn med korset, der gik ned i en krone med en krans rundt om, og så var der en anden frimurtegn over på den anden side af forsiden, ikke? Og faktisk bevarede man forsiden helt til 1931, hvor man så skiftede forsiden, og så i 36, så lavede man jo det der om, at man skilte sig ud, fordi man troede ikke, at Jesus blev henrettet på et kors, men på en pæl. Men du kan også finde frimurtegn andre steder end i bladene. Altså hvis man stadigvæk har Watchtower, nogle gamle Watchtower, der er bare fra 31 eller før, så kan du se frimurtegn. Du kan også se det på nogle bøger, hvis du tager studier i skriften, eller nogle andre bøger, der er jo frimurtegn på. Og hvis man stadigvæk har de der biblioteker, det var der jo, da jeg kom, der kunne du gå ind og se nogle bøger, og så her, der kan du bare finde frimurtegnet, hvis det er det, du har lyst til. Så kan du selv se, at det er rigtigt. Jeg har også selv erfaringer med det der med frimurer.
Fordi at jeg holdt op sammen med min kone, og så 2 andre mand og kone der, og vi holdt op sammen, og vi kom sammen og havde nogle vilde timer sammen, fordi vi havde åbenbart ikke vidst så meget om, hvad det hele handlede om, men det fandt vi så ud af. Så i den forbindelse var der et møde. Ikke i den forbindelse, nej. Det var bare noget, at vi fandt ud af, at der var sådan, at man kunne blive frimurer eller tempelridder, man kunne blive det hele. Ikke? Så var der sådan et møde, man skulle til, og vi tænkte, det kunne være meget spændende også at se, hvad det var for noget. Og der var et møde, vi kom til. Jeg var faktisk ret overrasket over det. Jeg vidste jo ikke helt, hvad det var, fordi det skal jo være hemmeligt, ikke? Frimurerne. Og det var det så også for mig, åbenbart. Men da vi kom ind, det var meget, meget mere religiøst, end jeg regnede med. Jeg kommer ind, og der er illustrationer på væggene om noget for åbenbaring og sådan noget. Det var meget religiøst. Men vi havde forberedt os. Mig og ham den anden, og jeg har ikke ret meget pli, når der er nogen, der stiller sig op og siger, vi ved. Og det havde han altså heller ikke. Så vi havde forberedt os. Vi spurgte, og vi skulle have noget ud af det. Ikke? Og vi kunne godt høre, der var også nogle andre, der spurgte jo, for der var mange mennesker jo. Og der var jo nogen, som spurgte, at man kunne høre, at det var sådan retorisk. Ikke? Altså, de ville gerne have, at mødet foregik på en bestemt måde. Så de spurgte for, at hende, det var en dame, der ledte møde, at hun kunne svare, så det blev, men vi var ligeglade. Vi spurgte bare videre. Så siger han, vi må da have et eller andet forklaret. Vi kan da ikke bare gå ind i noget, som vi ikke ved noget om. Og der tror jeg, med den viden, jeg har, at hun begik en af de allerstørste fejl, man kan gøre inden for frimurerne. Fordi hun fortalte, ja, jeg kan godt sige noget. Så sagde hun måske noget af det mest hemmelige hos frimurerne. Det er jo helt forfærdeligt, ikke? Men altså, nu kommer det. Vi sidder der, og vi presser hende med alle vores spørgsmål, så siger hun, jeg kan godt sige noget. Du kan sige, at at frimurerne er som en pyramide, og der er nogle trin, du går op af, så når du til noget mere erkendelse. Altså, du kan være helt nede, og så kommer der et trin op og et trin op, og så når der mere og mere erkendelse. Det var da en meget god forklaring. Hvad spørger vi så om? Det er helt naturligt, synes jeg, i min verden. Hvad er der på toppen? Og det er der, hun røber noget. Hun siger, der er Jehova. Vi var ved at holde op som Jehovas vidne. Og så siger hun, Jehova er der. Altså jeg tror, at jeg kan ikke huske resten af mødet, og jeg kan ikke huske, hvordan vi kom ud. Eller vi var, sådan som jeg så det, måske 4 zombier, der gik mere eller mindre bedøvet ud, fordi det var så chokerende for os. Så går der, jeg husker det som, at der går nogle år, fordi så kommer min søn en dag. Jeg har en søn, han har sådan lidt flere penge end normalt. Så der var nogle lokale frimurer, der gerne ville have ham med i frimurorden. Og han var blevet inviteret til at komme til et møde, og så spørger han, om jeg ikke vil med. Jeg tror egentlig, at han fortrød det lidt, fordi at jeg har det der med, jeg har svært ved at holde mund, når folk de ved noget, så skal det stå til regnskab, ikke, synes jeg. Men altså, vi var til det møde der, og jeg har spurgt også det møde, ikke? Og der var også sådan en, der var højt oppe i hierarkiet, kunne man mærke. Så tænker jeg skal da prøve at sige det der, hvad der skete derinde hos frimurerne, dengang, at hun sagde virkelig, hvad der var i toppen af pyramiden. Så jeg forklarede det der med, at jeg havde været derinde, og hun forklarede det der med pyramiden og med trinene, og det, der var øverst, var Jehova. Jamen altså,
Jeg tænkte på, hvordan han reagerede. Han så fysisk dårlig ud af, at jeg sagde det. Og han kommenterede det ikke. Altså, det var lidt chokerende. Så der var altså noget om det, ikke? Og der, hvor vi holdte møde, det var også lidt specielt. Det var en tidligere rigssal for Jehovas vidner. Den havde frimurerne så overtaget. Og jeg mener også, at måske er der mange af dem, det kan godt være, hvor frimurerne har overtaget det. Jeg mener også, der lå noget inde på Haveselskabsvej, inde på Frederiksberg. Det overtog frimurerne også. I forbindelse med, at vi holdte, altså vi var lidt sammen med de der var der også en meget markant Jehovas vidner, der holdt op. Ikke en, jeg var privat sammen med, eller sådan. Jeg hørte ham bare, når han holdt punkter på stævner, eller han kom og holdt nogle punkter. Det var sådan en, han var meget, meget dygtig. Altså, folk hørte efter. Der var selvfølgelig altid nogen, der sad bare og vinkede til hinanden og ikke hørte efter. Det var der altid. Men altså, hvis du var bare lidt troende, så hørte du, når han holdt foredrag. Men han holdt op. Og jeg tænkte, det er da godt nok også utroligt, ikke? Men jeg var selv ved at holde op, og de andre var også ved at holde op, så vi kunne egentlig godt forstå det, men vi kunne godt tænke os at høre, hvorfor. Så var der sådan en dag, vi var derude hos de andre der. Så var der også en anden en. Siger han, ham der? Jamen ham har jeg været specialpioner sammen med. Nå, hold da op, det var da fantastisk. Skal vi ikke prøve at se, om vi kan få fat i ham? Så, han ville gerne tage derud, hvis vi kunne finde ud af det. Og det gjorde vi. Vi fandt ud af, hvor han boede. Og så aftalte vi, at han skulle tage derud, og det gjorde han så. Han ville ikke sige noget. Da han snakkede med ham, han blev egentlig lidt sur over ham der, han kom. Og det var hans gamle pionermarker. Han var ved at holde op. Så har jeg efterfølgende hørt, at han var blevet, eller blev, formand for en lokal frimurerforening. Går man fra at være foredragsholder eller andet hos Jehovas vidner, til at være formand for en del af frimurerne, det er meget specielt. Så der er måske et eller andet, det kan man selv tænke over, man kan selv undersøge det. Altså, jeg ser det som mærkeligt. Men der står jo, du skal dagligt forvisse dig om det, du tror på er rigtigt. Så nytter det ikke noget, at man bare hægter sig på nogen, der siger, jamen vi ved, vi forstår, vi skal nok hjælpe dig. Og især når det viser sig, at deres ting ikke sker, det de siger, vi skal give mad i rette tid, og de så siger noget, der ikke passer, hvordan kan det være mad i rette tid? Og du kan også prøve at tænke på Matthæus det 7. kapitel af vers 22 og 23. Hvis du ikke kan lige huske skriftet, så er det måske godt at repetere. I den forbindelse, der skal du også være sikker på, at hvis du har tro, så skal du også have mod til at undersøge din tro, så du ikke bare lader nogle andre tænke for dig. Det var det, jeg vil sige. Hej igen.